faktisk ikke holde til mere. Der var nogle af de børn, der sad der. Jeg bad om at skrive det sted, de holder allermest af i hele verden. De måtte ikke skrive toilettet. De måtte gerne skrive sådan nogle lidt fantasifulde ting. Og derfor er der en, jeg kunne se, der i hvert fald har set reklamer i fjernsynet på, hun skrev Drømmeland. Og i Drømmeland, der var der sådan en dreng. Han tænkte, han ville gerne sidde foran sin PC. Det var det bedste sted i verden. I Drømmeland foran en PC skal den næste sketch foregå. Er I med på det? Og den første sætning, der skal siges, skal vi vide, og så skal vi vide den sidste sætning. Og det er derfor, det her det er lige før det bliver forbudt for børn. Den første sætning, den skal Jannik sige. Den skal få du lige her, så du kan huske den. Der står, min hest er lavet af bast. Min hest er lavet af bast. Det er ligegyldigt, hvad bast er. Det er bare den første sætning. Så du må gerne tage noget tøj på. Altså mere end det, du har. Og så skal jeg lige finde ud af. Det er noget med Simon, er du ikke den højeste dreng på skolen? Simon, hvem skal have den sidste sætning? Simone eller Emma? Emma? En træls der går på scenen med, men du skal sige præsten skid på marken. Det er den sidste. Så sketchen starter altså med min hest er lavet af bast, så spiller man sketchen, og indtil der er en, der siger præsten skid på marken. Ja, det er hvad der foregår. Og jeg skal lige sige, at det er de voksne, der har skrevet de sædler der med sætninger. Så er det ikke hvem der har skrevet det. Der må være en eller anden, der har røde ører sådan lidt. Jeg spiller ved at være klar. Kan vi ikke få lidt musik imens? Jeg vil gerne have, at det her, det starter som en komedie. En komedie. Er I med på det? Så lægger jeg nogle genrer ind et par gange, hvor vi skifter. Er du klar? Og så frem på scenen. Og vi hører lige den første sætning, så går sketchen i gang. Værsgo. Min hest er lavet af bast. Jamen ved du hvad, det var da heldigt, det er min også. Velkommen til Drømmeland. Haha, I er lavet slik. Slik? Det var med Drømmeland. Det havde jeg faktisk engang i et computerspil, hvor der var heste, lavet af slik. Og stop. Nu skal I prøve at fortsætte som om den gamle Morten Korch-film, hvor danskerne talte lidt sofistikeret. Som jeg sagde, var min hest lavet af slik. Det var meget specielt. Det var også i et computerspil. Ja, men min den smager bedre og er pænere. Ja, det er fint ligesom en. Drømmeland. Jeg har lyst til heste, der kan flyve lavet af slik. Og stop. Vi kan godt se det her som en rock ungdomsmusical. Det er jo, at du spiller musik, så det er en synge til. Og I trækker lige frem på en linje. Og så giver I det gode gamle nummer, der hedder hest er lavet af bast. Hest er lavet af bast. I mit skib er der fyldt med last. Og inde i min gast, der ligger der masser af bøffer og øffer. Ja, I kan danse lidt, mens læreren han synger, og der kommer penge til. Hvor det gynger. Og sekretæren står singen og smiler og glider sig i hænderne over de mange kleiner. Stor hånd til de unge mennesker på scenen. Stor hånd med dig. Tak for det. Så bukker man lige.